Så hvordan var grønnevandringen? Det var sådan ret svært også at komme sådan ned i selve grønnen, fordi der var mange sådan gled, inklusive mig, der gled ned, altså noget is, vi skulle ned af for at komme ind i grønnen. Og da vi kom ned i grønnen, var der 0 grader, hvilket var virkelig koldt. Der var også rigtig mange andre forhindringer ved, at vi skulle under sådan nogle smalle steder, hvor man skulle ned på alle 4, og det var virkelig fugtigt og også virkelig koldt under mine fingre. Nå, Esther, hvor befinder vi os lige nu? Vi befinder os i Þingvellir på Island, som er en nationalpark. Og her kan vi se en plade, som har delt sig i 2, og så skabt det her meget sådan flotte og rå og vilde med den her natur her. Ja. Det siges, at Altinget har mødtes her hvert år i 14 dage, helt siden 1930. Faktisk lige heroppe holdt de deres møder hvert år. Hvad gjorde Altinget egentlig? Jamen, Altinget, det er sådan det gamle sådan, hvad kan man sige, folketing, hvor at alle de stammer, der var her på Island, de mødtes op på den plads, der ligger lige deroppe. Og så aftalte de hvilke regler og hvilke straffe der skulle være her på Island. Så det er sådan lidt et slags folketing, bare sådan ude for i gang. Nå, nu står vi her med Þingvellir i baggrunden. Og heroppe kan man se, at pladerne har skilt sig i 2. Esther, ved du hvorfor pladerne er blevet delt i 2? Ja, altså den nordamerikanske plade og den eurasiske plade, de bliver altså mod hinanden og har sådan skabt den her store flænge i landskabet. Så det ser faktisk lidt vildt ud, når man går imellem dem, men det er altså vildt. Ja. Lige her omme bag ved os, der ligger der et meget stort vandfald, kaldet Þingvellir vandfald. Og Esther, det er altid blevet brugt til en speciel ting. Hvad er den ting? Jamen, den ting, det er, at det som vi i dag vil kalde skøre, altså de kvinder, som var deres mænd utro, de blev kastet ned i vandfaldet, og så døde de, og det var sådan deres straf for at være deres mænd utro, fordi at kvinderne dengang, de havde sgu i fængsel. Taking notes of my keyboard. What you bothering me? Call me, ain't call me, just call me, call me, call me, ain't call me, just call me, call me. Doing like 95 on the interstate, looking for a dinner plate. I'm hungry, you call me, say you got something and it's all me. Can you hold me down for one night like I got 3 strikes? I need you to free me. Jeg er ikke fløj. Hey! Hvem der har fødselsdag, og der har han gjort her i dag? Har fødselsdag, og der har han jo i dag. Nu her, hvordan vi alle kontrabas. Nu her, hvordan vi kontrabas spille. Hey! Hvem der har fødselsdag, og der har han gjort her i dag? Hvem der har fødselsdag, og der har han jo i dag? Og hør nu her, hvordan vi alle